Vi sætter os på. Nej, Mads! Jeg forlanger Har du fået en lang næse? Jeg forlanger noget. Ej, hvis min mor bare ser Det er en parodi af Løvernes Konge. Ja. Min ballanger. Au, det gør hun. Hey, Mads! Det gør hun. Vi skal til Lasses konfirmation på fredag. Og det bliver bare vildt hyggeligt, ikke? Og nu vil jeg synge en sang. Nej, nu skal Jeg sidder ikke engang på en stol, og hun er højere end mig. Det er jo normalt. Ja, det skal være. Prøv her. Baby. Oh, like baby. Nej. Jamen, jeg kan ikke. Det var alt fra Round. Nej, det må man ikke høre. Slap nu af, ikke? Nej, jeg vil ikke slappe af. Jeg vil ikke slappe af. Nu vil jeg fortælle lidt om mit liv. Min storesøster er kæreste med Justin Bieber. Det er faktisk rigtig langt skrevet ved. Jeg er... Jeg hedder Emil. Farvel. Nej, jeg var også...